I dag skal vi have en kovettesteg. Sådan en god en her. Og velkommen til min YouTube-kanal og Saras YouTube-kanal. Vi skal have den her steg i dag. Hvis nu er været ude at bruge den. Sådan en god en her. Jeg har lavet det et par gange før. Og det smager rigtig godt. Især når vi laver den på vores måde. Jeg føler aldrig opskriften, hvad der står på. Hvad hvor lang tid den skal have i ovnen. Hvor lang tid den skal have og det hele. Og det finder vi selv ud af. Men altid gode ting at så have en så skarp kniv. Og det er derfor, jeg bruger altid den her. Det er lige for at slibe den i gang. Og hvis den er rigtig sløv, så har jeg en rigtig slibe der til. Så kan I se. Så er jeg skåret den ud. Så skal der salt på. Og mere plejer vi ikke at give på. Men hvis der er, I har nogle gode idéer, hvad I putter på, så må I godt sidde og skrive en lille kommentar dernede. Så kan vi prøve at lave efter det næste gang. Og så putter jeg det i en fad. Der er putten i sådan en fad her. Sådan. Og så kommer der en video, når den er færdig. Vi ses om lidt.